vi får Freja med igen. Isabella sover. Bare så I ved det. Husk altid på at være sød og flinke og rare og venlige. Og like alle mine film ude på YouTube med mine to søde kaniner, Isabella og Freja. Og like dem helt op på over 2000 like. Så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener det. At det skal være lige med det samme, når I får tid til det. Men Isabella er åbenbart meget træt i dag, men hun vågner nok op, når Diana kommer. Sådan der. Lidt mere med.